Victor Fischer på godt og ondt i fødebyen Aarhus. I slutminutterne denne fine udligning. Men måske havde FCK slet ikke smidt point, hvis ikke Fischer havde nægtet at tage det straffe, der blev begået mod ham i kampens indledning. Et straffe Ståle Skråler, han skal tage. Forventer, at jeg står op og sparker det straffespark, og det bør jeg også gøre. Det har jeg egentlig heller ikke noget problem med, så jeg undrer mig også lidt selv over situationen. Du ligner ikke en fyr uden selvtid. Nej, det er jeg skam heller ikke, men jeg synes også, at det er en god ting, og hvordan kan man sige, altså, det er lidt ud af goderne, ikke? Altså, der er nogen, der har brug for nogle mål, og der er nogen, der har lidt mindre brug for det engang, men så kan man dele ud på den måde, men altså, det er måske lidt for sødt, sukkersødt at tænke på den måde, helt generelt. Så det har jeg da forhåbentlig lært i dag. Står man sådan og tænker, okay, havde jeg sparket den der, så har vi nok vundet? Det kommer jeg da til helt automatisk, ja. Fordi jeg synes først, at AGF bliver rigtig gode efter det. Så det kunne godt have været en helt anden kamp. Fischer mener, at i og med at han var involveret, så ville han ikke ta det. Jeg sier at det har gått 2 minutter av kampen, eller 5 minutter, eller 7 minutter. Det er ikke noe stort straffespark. Han har god tid til å hente seg, når han skal bare ta det ansvaret. Så du er ikke tilfreds med, at Fischer ikke tar ansvar i situasjonen? Nei. Selvom det var snart på i dag, er FCK ingen aarhusiansk hofret. Vi skal spole langt, langt, langt tilbage i tiden for at finde en kamp, hvor AGF'erne åd løverne. 9 år og 19 Superliga-kampe. Ikke siden Peter Gravlund-æren har AGF vundet over FCK. Nu er god hukommelse heldigvis ikke noget, de har i Aarhus. Her ser man stort på fiasko, så fansene væltede ind på stadion i dag. 15.778 gav kampen på CS Park et internationalt snit. Nok kom AGF som ubesejret, men de har ikke ligefrem vundet på knockout i sæsonen, og allerede hurtigt må aarhusianerne have paraderne oppe. Ankersen pumper en afslutning ind på Julesgaard. Ligaens bedste angreb FCK i det forventede stormløb mod ligaens bedste forsvar. Mikanovic, som ellers havde holdt sig fra de helt store mentale nedsmeltninger hidtil i sæsonen, puffer Fischer ned. Straffespark. Mikanovic tager hænderne i ryggen på Fischer. Korrekt kendelse. Og da Fischer ikke vil sparke, stepper Kodro op. Og kikser. Jovanovic, som læste FC Midtjyllands Jakob Poulsen i premieren, har også studeret Kodros nylige straffe i Sofia. Det blev eksekveret på samme vis. AGF brugte ikke rigtigt det der med at komme over midten. Her sker det en sjælden gang. Men indlægget fra venstre bremses af et monstertilbageløb fra Nikolaj Thomsen. Og så 36 minutter spillet. William Kvist, der allerede havde haft et greb boldtab, prøver at drible på kanten af AGF-boksen. Julesgaard tonser frem med speederen i bund. Skråt ud til Bundu. Der finder Jens Stage. Aarhus-knægten Stage, der var fast gæst på stadion, men som ikke kunne spille sig på AGF's hold som U17'er, og derfor forlod klubben. I dag havde han anførbenet slynget om armen. Denne scoring er den første fra Stage på hjemmebane. Sikke en historie. Jeg skylder efterhånden nogen herude på stadion. Har ikke fået scoret forbrændt nogle store chancer, og det var 15.000 på lægterne i dag, der gav en fuld gas. Det er noget af det bedste, jeg nogensinde har brugt. David Nielsen, tidligere topscorer i 3 sæsoner for FCK, kunne se sit hold slås for livet. Jakob Ankersen skånede ikke sin tvillingebrormand. Og foran Jovanovic skulle Julesgaard og Bachmann forholde sig til cirka 500.000 FCK-indlæg. På et af disse kommer Julesgaard til at bøde og bløde. Heldigvis for AGF'erne havde blot få af indlæggende kvalitet, som disse to fra Ankersen, som en døje pander til. Mere FCK skarpt slået dødbold fra Fischer, som indskiftet Vavro kommer på. Centimeterne er ikke med den hovedstødstærke FCK-stopper. AGF på vej mod en så sjælden sejr mod FCK, og så sker det i overtiden. Victor Fischer, rygende resolut. Fischer med en 4 år lang fortid i AGF, snyder bysbørnene for den store triumf. Det ender 1-1 i Aarhus. Altså, jeg elsker jo altid at score, og
især at fejre det med mine venner fra Galehuset. Altså det er ret fantastisk, så det var godt. Jamen jeg er godt tilfreds med det hele. Så er jeg rigtig godt tilfreds med, at vi er et sted nu, hvor der bliver smadret en vandflasker ned i omklædningsrum, fordi vi har spillet udgået med FC København på hjemmebane.